Klint er et rigtig godt sted at have konference. Jeg er faktisk kommet her i 28 år efterhånden, og det er blevet mit favoritsted. For det første er det smukke omgivelser og fantastisk stemning hernede. Det er et kursussted, som er rart for både mig som konsulent og mine kursister at komme. Det bærer præg af et kæmpe engagement. Det bærer præg af, at folk er ekstremt nærværende. Der er altid smil her. Der er altid en velvillig hånd. Man kan egentlig få det, man beder om. Der er en enorm fleksibilitet. Og det er i hvert fald det, jeg sætter pris på som virksomhed. Jeg hører også altid mine kursister sige, at det er det fedeste sted, de har været meget, meget længe. Og ikke mindst, så er maden ekstremt god her også. Det er jo også et vigtigt aspekt i det hele. Der er sådan en ro, der er en overskuelighed, og der er en stab her, som har gæsten i fokus.